til vores hjemmeside. Mit navn er Jan Mus, og jeg er medindehaver af firma Windorf. Jeg vil ganske kort give jer en kort introduktion, hvad I kan se på vores hjemmeside. Som I sikkert har bemærket på overskrifterne, så sælger vi vinduer, der er i træ, træalu, mahogni og plast. I lever op til de moderne krav og med DVC-certificering på. Samtidig har vi et produktsortiment for folddøre, gældende for de samme træsorter, mahogni og aluminium, kørende i toppen og i bunden til isolering, og må også leve op til de krav, der må stilles i dag til teknologien. Samtidig har vi et rigt udvalg af vinterhaver, også i samme udførsel, som kan laves i aluminium og som også kan laves i træsorter. Og slutlig så har vi nogle terrasseoverdækninger til nogle fantastisk billige priser, lavet i aluminium, men også i limtræ. Og for ligesom at illustrere, hvad det også kan bruges til, så kan vi lukke dem af. Og jeg vil lige ganske kort give en kort demonstration af, hvordan man i denne her udstue, som er lavet i aluminium med glastag, kan lukke den af. Og det er sådan